Hvor skal du hen? Jeg skal bare i skole. Det er din første skoledag, og så klæder du dig ud som en hjemløs. Det er det endda, der tæller. Nej, Robin, det er vi enige om af løgn, ikke? Nu skal du gå op og stjæle noget af din storebrors tøj. Hans tøj, det er meget mere tjekket end dit. Du behøver jo ikke altid være dig selv, vel? Nå nej, godt tænkt. Ja, jo, du tænker meget godt, når jeg altså gør det for dig. Pratar du med Robin? Bare mig selv. Jag förstår precis. Du Robin? Poesin och självet, det är människans enda vän. Hvad laver du? Jeg skal bare i skole. Jeg skal bare lige skifte tøj først. Pæne underbukser. Du kommer for sent. Hey, der er plads her, hvis det er. Hey. Jeg hedder Dan. Robin. Hyggeligt at møde dig. Er du ny i klassen, eller hvad? Ja. Velkommen tilbage. Har det godt. Til de af jer, der ikke har tog længere, så kan I nok se, at vi har fået en ny elev i klassen. Det er Robin. Du er velkommen til at rejse dig op og introducere dig selv for dine nye klassekammerater her. Jeg hedder Robin, færdig og færdig er et svensk efternavn. Okay, men i hvert fald velkommen i klassen. I dag der har vi filosofi på skemaet. Vi skal starte med at brainstorme lidt om det at tænke. Så er der nogen, der har lyst til at lægge ud? Hvad med dig, Robin? Bare sig noget. Undskyld. Jamen, vi sidder og taler om det at tænke og måske gjort nogle overvejelser. Ja, vi er jo alle sammen tænkte væsener. Okay, vi skal åbne. Så må vi tage Natalie i stedet. Spørgsmålet er jo, om det vi tænker ikke lige så godt kunne være en illusion. Filosofen Descartes sagde engang: jeg tænker altså af jer. Og jeg har jo aldrig set min egen hjerne. Så hvordan kan jeg vide, den er der? Hey. Hey. Fuck, det er står. Hej Robin. Hvorfor har du taget mit tøj? Jeg er bare lånt. Aflever.
De der bukser der, de er vist også mine. Hvorfor skal du have dem nu? Hvem skal jeg have? Hvem lader dig stjæle? Det er sådan noget sigøjner at gøre. Og fattige mennesker. Tak.